Hov, min hat! Vent, Sønneke. Du må ikke gå derind. Men jeg skal hente min hat. Det er farligt over på den anden side af portalen. Vi ved ikke, hvad der er derovre. Det kunne være dæmoner eller andre ondskabsfuldheder. Men det var min yndlingshat. Kom, så finder vi dig en ny. Hov, hvor blev du af, Sønneke? Men far, hvilket eventyr dit land kunne der dog ligge på den anden side af portalen? Skat, det land på den anden side er dæmonernes land. Der må du aldrig gå ind. Mange modige mænd er igennem tidernes løb gået derind, og ingen af dem er nogensinde kommet tilbage. Se, far, et væsen fra den anden side. Løb, min datter. Det der er en dæmon fra den anden side. Nej, vent, far. Skræm ham ikke væk. Fortæl mig hurtigt. I rigets navn fordriver jeg mig fra dæmonen. Jeg må vide Løb det. Løb tilbage til dit eget rige.